Surfab præsenterer afrensning af salpeterudtræk. Husk at bruge det korrekte sikkerhedsudstyr, inden arbejdet startes. Udstyrsliste findes på emballagen via sikkerhedsdatabladet. Bland Desalin K med vand i forholdet 1 liter Desalin K til 3 liter vand. Desalin K er en koncentreret sammenblandingssyre, som løsner og fjerner kalkslør, saltudtræk, salpeter, betonslør, rust og lignende forureninger. Produktet er således velegnet til udendørs opgaver som renseopgaver på blandt andet murstensfacader. Desalin K afgiver desuden dampe ved brug. Desalin K påføres med kost, rulle eller pensel. Desalin K er et kraftigt rensemiddel, der via sin unikke sammensætning af saltsyre, metansyre samt 8 organiske syrer gør produktet uhyre effektivt til næsten alle typer renseopgaver. Produktet henvender sig primært til udendørs brug, da produktet er utrolig effektivt til alle typer pletter og misfarvninger. Lad det virke i 2-5 minutter. Vask overfladen af med en svamp eller kost og rent vand. Skyl af med vand og lad murværket få ro til det er overfladetørt. Som et led i rensningen af murværk fjerner man kun de synlige udfældninger, og så længe at murværket forbliver påvirket af regn med mere, vil der forekomme udfældninger fra murværket. Surfab anbefaler derfor at imprægnere dit murværk med Surfab Por C, således at murværket ikke skades af vejrforhold. Udtørring af murværk er en proces, der kan vare fra 4 til 8 måneder efter imprægnering. Surfab rengøring, der holder. Se mere på surfa.dk.